Der er store nyheder på vej i den danske maskininstallationsbranche, og her på Arctic Media, der er jeg rigtig glad for, at jeg kan få lov til at viderebringe de her nyheder. Inden vi kommer til de spændende nyheder, så kommer jeg lige her en reklamepause for nogle af dem, der gør Arctic Media muligt. Vi ses om lidt. Arctic Media er i dag taget til Himmerland for at besøge Vornum Maskinstation. Eller skulle jeg sige Allestrup Maskinstation. For Allestrup Maskinstation har netop købt Vornum Maskinstation her fra den 15. februar 2023. Det betyder med andre ord, at Bente og Poul Højbjerg, der har været med i en menneskealder i den danske maskinstationsbranche, de takker af og giver stafetten videre til Henrik Nielsen fra Allestrup Maskinstation. Jeg er taget på besøg her på dagen for overrækkelsen for at høre lidt mere fra Poul og Henrik omkring den her ret stor maskinshushandel i Danmark. Vi har taget en beslutning, som jo har været et stykke tid undervejs. Og den beslutning, det er, at vi har solgt hovedparten af vores aktiviteter til Henrik Nielsen fra Allestrup Maskinshow. Jamen, jeg har jo egentlig set mit snit til, at der var en mulighed for at få en lidt større virksomhed, som havde lidt nemmere ved at tilpasse sig i form til nye kundestørrelser. Og i form til at skabe en arbejdsplads, der er bedre for medarbejderen, hvor der giver mulighed for stadig at have fritid. Og det så jeg en stor mulighed. Og man må sige, at Allestrup Maskinstation er blevet noget større med købet af Vornum Maskinstation. Henrik kan fortælle her om omfanget af maskiner og dermed kapacitet på Allestrup Maskinstation fra den 15. februar 2023. Jamen, der er jo nok noget, der ligner en godt en 30 traktor, og så er der 12 gyllevogne. Og en selvkørende gyllevogn til noget gyldeplacering og noget. Så er der tre såmaskiner, tre majsåmaskiner, fire finsnittere, tre skoldæggesæt, fire river. Og så er der ni halmpressere i blandet ballestørrelser. Og synergien i maskinparken er faktisk overraskende stor mellem de to maskinstationer. Traktorerne består af hovedsageligt John Deere, græsgrædet det kommer fra Klas, gyldegrædet det kommer fra Samson Agro, og sågrædet det kommer fra Hors. Som landbruget bliver større, er der brug for en større kapacitet. Der er store forventninger til, at vi stadig kan nå alting i løbet af en dag, for at opretholde kvalitetsniveauet. Og det betinger, at der skal mere grej til den enkelte kunde. Og det gør, at der er behov for, som maskintion, at vi bliver større og større for at håndtere opgaverne. Vi bliver for en lidt større maskinstationen har vi også mulighed for at være lidt mere fleksibel over for medarbejdere med hensyn til, at der er nogle fridage og skal hjem til nogle børn og hvad andet, der skal gøres. Så det har vi egentlig en stor forventning til, at det bliver ret godt. Og når vi nu taler medarbejdere, to af de vigtigste punkter for Poul Højbjerg og Henrik Nielsen, det var sikring af medarbejderne og kunderne for Vornum Maskinstation i Allestrup Maskinstation. Og hvordan er det? Er der plads til alle gamle Vornum medarbejdere hos Allestrup Maskinstation? Det er der i hvert fald plads til alle medarbejdere i den nye Allestrup Maskinstation. Og hvordan har medarbejderne egentlig taget imod den her nyhed? Synes er rigtig godt. Der er kun været positive meldinger nu her hver efter. Så det skal nok blive et godt, i hvert fald det håber vi, et godt forløb. Det skal det blive. Det er derfor, vi er sprunget ud i det. Man kan jo ikke, der er jo ingen garantier for nogen ting her i tilværelsen, og det forventer vi heller her. Men vi har en forhåbning om, at de fleste de vil bakke op om det projekt, fordi at jeg har jo længe tænkt den tanke, og må jo bare erkende, at udviklingen, og det går bare stærkere og stærkere, at blev behov for noget, der er endnu større. Vi har selv i x antal gange købt andre kolleger op i de år, vi har været her, for at få en størrelse, hvor vi kunne matche det behov, der var. Og det er stoppet nu. Det blev ved. Og så må vi bare erkende, at det var vores stuen her gang til at købe, men nok til at sælge i stedet for. Og det med kunderne, jamen nu starter vi så
har gjort det, at vi har sendt vores nyhedsbrev ud. Og så tager vi bilen, som jeg selv har gjort sammen med dem, som jeg har været med til at købe op tidligere. Kører rundt og siger pænt goddag, for at fortælle, hvad vi tænker og hvad vi gør. Og så er det jo sådan set Henrik derfra, der skal tage over. Men vi har stadigvæk og vil blive med at være her. Den udstrækning Henrik han har brug for. Og det med bestyrelsen, det ser jeg da frem til at komme ind og lære ham lidt. Der må jo være lidt, der kan fange. Henrik har sagt, at han mener godt, at han kan bruge min hjælp lidt endnu. Kan jeg i hvert fald. Ja. Der er altid plads til en dygtig mand. Tak. Og det her med at stoppe som maskinsugnsejer må være lidt en tung beslutning for Bente og Poul Højbjerg. Jo, det er en tung beslutning. Ja. Jo, det er en virkelig tung beslutning. Hvordan har du den at stå her i dag? Sådan jamen, det har der ikke at skjule, at der er lidt følelser med i det. Det var også i formiddags, da vi skulle orientere folken. Det løb jo ved med at være et stykke tid nu, eftersom man jo, siden man i 75 startede ved ens forældre med at køre, og allerede i 79-80 dannede vi et IS, fordi de ældre ikke, mine forældre, de ville på det tidspunkt stoppe. Så stiftede vi IS, og det har jo så udviklet sig til, at vi jo så købte dem ud, og min kone Bente kom ind allerede i efteråret 80, og begyndte at have lidt med det at gøre også. Så vi har jo dannet par i alle de år indtil til i dag, og så selvfølgelig er det da en underlig situation, men vi har bare måtte kende, at den mulighed, den var her nu, og den er der ingen garanti på, den er om 5 år. Så vi kalder det ret tit i omhu. Man skal føle, at hverdagen er den, som den plejer at være. Og det er også det, vi medarbejderne her i formiddag har prøvet på at fortælle dem, og de tager godt imod, at driften af Warren Maskinetone, som jo kommer til at hedde Allestrup nu lige om lidt, men stadigvæk vil foregå her fra Hårdvej i 8, de første 2 år endnu. Og så må man jo se, hvordan udviklingen den kommer til at foregå, hvor det så lander hen til den tid. Men en utrolig loyal, stabil kundekreds har vi haft mange år, som vi så tilpas med, vi kan sige nu, at vi smider ikke bare de håndklæder ind. Vi bliver, vi er en del af det lidt endnu, ikke? Jo, ja. Det er I. Så det er positivt. Så det her, det håber vi alle vil tage godt imod. Det skal nok blive noget godt ud af det. Og på spørgsmålet, hvorfor det netop er Warner Maskinstation, som Henrik er sprunget på, ja, der er svaret ganske klart. Jamen, det er fordi, den egentlig så laver det samme, som vi gør, og den har den samme høje kvalitet af det, den laver, som vi har. Og det gør egentlig, at vi har følt, at de to virksomheder passer rigtig godt sammen. For det er den samme vare, vi leverer. Det er ikke lavest fællesnævner med prisen, men en fornuftig pris for et godt stykke arbejde. Afstanden ligger vi jo meget tæt på hinanden. Der er 10 km i luftlinje. Og kunderne ligger blandt ind i hinanden, så det er egentlig nemt at servicere fra begge sider. Og det er så vidt muligt at være de samme medarbejdere, der kommer ud og servicerer de enkelte kunder, som de altid har været.